I de sproglige prøver er der ofte en responsopgave. Responsopgaven er rigtig mange point værd, og det er ekstremt vigtigt, at du løser den og ikke bare springer den over, fordi den måske er lidt svær at forstå eller lidt svær at komme i gang med. Responsopgaverne handler om et stykke tekst, som der er en del fejl i. Opgaven er så meget ofte, at du skal gøre to ting. For det første skal du finde og forklare fejlene, og så skal du skrive en korrekt version af teksten. Det kan lyde som følger. A. Kommenter brugen af udsagnsord og stedord i teksten. B. Skriv teksten om ud fra dine kommentarer. Din tekst skal indeholde alle informationerne fra den oprindelige tekst, og du skal overholde almindelige retskrivningsregler. Vi starter ved at se nærmere på den første del, altså det at skulle kommentere på noget specifikt i teksten her. I opgaven her blev vi bedt om at kommentere på brugen af udsagnsord og stedord i teksten, hvilket selvfølgelig kræver, at du har styr på dine ordklasser. Lad os se på et konkret stykke tekst fra en tidligere eksamensopgave. Teksten lyder således her. Susanne går en tur ned ad Strøget. Hun skulle på café med veninderne. Først kan hun ikke få øje på hendes veninder, men de sad allerede ved et bord og bestiller. Susanne sætter sig og bad tjeneren om at komme med hans menukort. Hun valgte hendes yndlingsdrik, som var solbærsaft. Da hun mærkede hendes mave knurre, bliver hun også nødt til at bestille noget at spise til hende selv. Fra menukortet valgte hun et stjerneskud. Eftersom vi skal kommentere på de to ordklasser, så er der nok en fair chance for, at der er noget galt i forhold til netop dem. Hvis vi ser på udsangsordene i teksten, som her er markeret, så bliver det meget hurtigt klart, at vores forfatter er en lille smule forvirret omkring brugen af nutid og datid. Og det er selvfølgelig noget, vi med det samme skal opdage og forklare i vores kommentarer. Altså at der skiftes lige lovligt voldsomt mellem nutid og datid, og det vil være hensigtsmæssigt at holde en tekst som denne her til en og samme tid. Når vi senere skal skrive en mere korrekt version af teksten, så er det naturligvis noget, vi skal tage hensyn til. Hvis vi ser på stedordene i teksten markeret med blåt, så opdager vi også straks, at der er nogle problemer, som vi kan kommentere på. Man henviser f.eks. ved at bruge sin eller sine, når der henvises til grundleddet i en sætning. Det hedder derfor f.eks. i sætning nummer 2, først kan hun ikke få øje på sine veninder, og ikke hendes, fordi der henvises til hun, som er grundleddet. Og det er præcis det, du skal kommentere på her.